Nå, gutter. Så er vi i gang. Endelig. Hvad er det egentlig? Runde, anden runde? Det er tredje runde. Runde 2, ja. Runde 2? Tror jeg nok. Enten runde 2 eller runde 3. Det er runde 2, tror jeg. Ja, det er runde 2. Jeg tror også tredje runde, så er vi vist allerede i kvartfinalen, var vi ikke? Jo. Så anden runde, Kings Cup 15. Yep. Ingen vilde protester. Bedst ud af 1. Ja, bedst af 1. Hvis man holder A-knappen nede, så kan man snakke til sine allies. Ja. Var der nogen, der fandt ud af noget nyt der, var det bare? Det står, og ja, det står i min ja, det er en god tips, der står dernede. Det er... Weavers can jump up and down. Short clips. Men er det ikke bare os, der observer os? Jo, vi er kun 3. Jeg synes bare, den tog langsomt at load. Ja, men det er sikkert, det er sikkert på Rigis computer, den har det ikke så godt. Nej. Og T-potten lægger. Ja, ikke godt. Nå, skal vi lave officielle introduktion? Hvem har vi her? I de orange bukser. DSR, Xenoprobe. Hvad er han efterhånden? Han må være et Masters, to Masters League, eller sådan et eller andet. Han er i hvert fald meget, meget god. Og så har vi Arnold. Hvordan er det med Arnold? Jeg tror faktisk også, han er halvgod. Faktisk. Ja. Protoss. Pink. Vi har, altså folk i Pink, de plejer at være gode. Joe spiller altid Pink. Det er normen. Joe kun. Ja, det er faktisk længe siden, jeg synes, jeg har set Joe i Kings Cup. Ja. Det var, at han fik nok Rockhat moves, og så... Ja. Så gad han ikke mere. Ja, det kan godt være. Ja, nå ja, han har ikke fået alt for opkast efterhånden. Hvad er det ikke alt? Jeg tror, han vandt de 4 af dem. De 4 af dem, ja. 4 ud af 5. Og de har ikke, eller er ikke nogen, der har fundet en anden endnu, har de? Nej. Nej. Men Arnold, han sendte en meget, meget tidlig scout ud. Yeah. Og nu finder han Xenoprobe. Men faktisk i dag har vi lidt under eksamenspres. Ja. Hvem har lidt under eksamenspres? En Kings Cup. Der er jo nærmest ikke nogen tilmeldte. Nej, jeg har også lige været til eksamen i dag. Så. Har du det? Hvordan gik det? Det ved jeg ikke. Det er skriftligt. Nå. Så. Forsvar om på måske en måneds tid, hvis jeg er heldig. Nå ja, okay. Okay, han starter simpelthen ud med 2 gateways, fast expand her. Arnold, det synes jeg er sådan lidt risky. Det kan også bare være, at han prøver at lukke af. Ja. Han kan få en anden expand senere. Han. Altså, man plejer jo som regel at lave en porch, og så lige lave en photon cannon, og så lave som næsten. Ja. Men det her, det får han lidt svært ved at holde de her circings, der kommer nu. Selvom de er meget, meget sent faktisk. Eller, sent og sent, de er ikke så sent, men det er ikke. Ej, han klarer det vist der. Ja, med en side. Han nåede ikke at lukke hul. Nej. Men det er det, han fortsætter. Han... Det plejer man at bruge sin fotokanon til at lukke hul. Eller sin sealot, hedder det. Ja, han mistede da 2-3 probes, der gjorde han, ikke? Jo, og han er... Og nu er det mest irriterende, de der 3 circuits inde i basen. Som... Jeg ved ikke lige... Han holder sit cool. Ja, man skal holde øje med dem hele tiden, fordi de kan finde på det der at løbe ned og angribe væk, ned og angribe væk. De er bare irriterende. De kan ikke gøre så meget, men de er bare trælse. Men bliver nødt til at holde øje med det. Det bliver også ret godt mikroet rundt dem der. Ja. Men Xenoprobe, han har faktisk ikke spyttet flere angrebne units ud. Nej, han droner bare op lige nu. Nej, ikke nej. Men han har ikke taget sin udvidelse endnu. Men det har Arnold så heller ikke, så... Han måske de ret lige. Men nu kom den ned, ja. Hvordan ser indkommet ind ud på den her? Nu vil Arnold lige lave lidt harassment. Arnold er faktisk foran i Harvesters lige nu. Arbejde. Han har 17 mod 14. Så de der circlings... Jamen nu snyder Protoss jo også med deres skide kronobus. Ja, det er faktisk ikke i orden. Det er det faktisk. Men de får faktisk afskaffet. Jamen det bliver... Nu er der 2 Searlots. Undervejs ind i Arnold Space. De besluttede sig for at slå på udvidelsen i stedet for. Ja, og han har kun 4 circlings. Nu kommer der 8 circlings mere. Han har da altså... Kommer der en cybernetisk core nu? Cybernetisk core, jo tak. Det er i hvert fald meget, meget tidlig aggression på de her. Og den her udvidelse, den går ned.
Den kan han ikke nå at redde. Og han cancel. Ja, han når lige at ja. Ja, det gør han. Godt kan nej, du skal ikke slås mod Sølings på rampen. Hvad laver han? Han bliver slagtet fuldstændig. Tag også til nu på. Se, siger du også. Nej, det kommer ikke flere. Okay, nu stikker han også af. Han... Og de står... Xenophobe, han passer bare godt på, at han ikke bygger mere units end lige afret nødvendigt. Så nu skal der altså researche Swapgate. Jeg har faktisk spurgt Xenophobe, hvad hans yndlings unit er. Og det er drones. Ja, drones. Nu tager han så også en... en lidt ninja-udvidelse hernede. Så kommer der en drone, der lige løber forbi for at tjekke. Arnold. Det er godt, det er godt set, det der. Det er noget, som alle burde gøre, men som ingen gør. Lige sende sådan en probud lige for at se, har han lavet taget en ekstra base et eller andet sted. Ja, det er ret godt tjekket. Jeg hader det selv, når jeg søger, så han spejder hele tiden over hele kortet. Jeg elsker at tage de her expansions over det hele. Men jeg gider ikke beskytte dem, så det er meget nemmere bare at tage dem. Og så håber på, han ikke finder dem. Men jeg ved ikke, om Protoss har tænkt sig at angribe dem, fordi lige nu er det, så er det en 2-base Protoss mod en 2-base Søger. Det er sådan set fint på Protoss. Det har han ikke så meget imod. Men nu bliver han. Og så er han en gang op på vej med sin 3. base nu. Gode gamle scener, så har vi ham tilbage igen. Så holder han øje med de her 6 Circlings mod 5 Sierlots. Det bliver ikke en god dag for de her Circlings. Ja. 2 stalker faktisk. Hvad med Warpgate? Den er først ved at være færdig nu, efter... Det er nok færdig omkring 9 minutter. Der var meget, meget tidlig slåskamp på de her. Ja, man kan ikke få stalkers ud ved sådan et lille nej. Hul. Det skal være et stort åbenbart hul. Ikke. Det er rimelig irriterende. Jeg har også selv begået den fejl mange gange. Bare, what the fuck? What the fuck? Ja. Det er så nederen. Og nu lukker han af igen. Ja, jamen det er fordi, han har fået Warpgate. Ja, han tror, Warpgate er færdig nu, men det var bare, der kommer der ikke mutaer lige med det samme. Forhåbentlig, hold da kæft, der er creep-tumors for Xeno på. Halleluja. Der kommer til at være creep over kortet meget, meget hurtigt. Hvis, nu tror jeg, nu prøver han at tage den her ned. Jeg ved, om han har tænkt sig at forsvare den. Det kan han ikke forsvare det her. Det tror jeg simpelthen ikke på. Hva? GG. Ej. GG. Ej, nej, nej. Du kan da ikke GG det der. Du kan da lave så mange circlings, mester. Det kunne måske tænkes, at han skal spille mod Litauen nu. Ej, du er GG. Fuck. Ej. TNT er ikke glad.